The Presentation Experience. Velkommen tilbage til Team, hvor jeg håber, at jeres dag er med til Dorte, min og for min. Den er rigtig godt. Der er kommet en ny opdatering. Og der er én ting, jeg gerne vil. Den player, der har flest stjerner på serveren, bliver displayet som best presenter i en ramme på væggen og får en stjerne over hovedet. Lige nu, der er det O dernede, og hun står derop. Og det er vores mål. Vi skal op og være på tavlen. Hun har 61. Hun har søst 61. Hvordan skal jeg nogensinde få 61? 61, der kommer en tornado. Jeg har ikke gjort noget. Vi lige startet, der kommer en tornado. Vi overlever, ikke også? Det er en tornado sikker skole. Er du... Okay, kan vi komme videre med timen nu? Tornadoen er væk nu. Jeg vil gerne op og præsentere. Kom, Keen Official. Ja, mig. Jeg vil gerne op og præsentere. Held og lykke. Okay, okay. Hi, guys. Hvordan bliver man pro builder? To become a pro builder, you have to... Hvad sker der nu? Nej! Nej, jeg præsenterer! You go to school... Hvad sker der? Jeg har ikke gjort noget! Ser du der? Hvorfor tog vi på skoleudflugt, mens jeg præsenterede? Hvad? Nu er vi fanget i Antarktika! Hvorfor er vi optaget til Antarktika? Er der nogen, der ved det? Goddammit! Jeg tror, vi er nødt til at finde en ny skole. Jeg ved ikke, hvad der sker derovre. Den her skole er crapping også. Velkommen, kom Kinder Fødsel. Du er kommet for sent, men ikke gør det. Er fint nok, ikke gør det. Hvad med at gøre det igen? Jeg har lige skiftet skole til min første dag. Jeg vil gerne præsentere. Hvad med Georgien? Er det ikke et land? Goddammit. Okay, her har Gemal 33 stjerner. Goddammit. Okay, jeg vil op og præsentere. Hvis ikke jeg får lov til at præsentere, ikke også? Så gror jeg træ midt i timen. Indtil jeg får lov til at præsentere, ikke også? Se mit træ, ikke også? Bla bla bla. Se, hun gider ikke præsentere. Godt, så lad mig præsentere. Hun får 0 stjerner. 0 stjerner, ikke også? Lad mig præsentere. Der er kun en måde, vi gør det på. Det er, at jeg får lov til at præsentere. Hun fik 28 stjerner! What? Okay, så er det... Dejligt med træ, dejligt med træ! Ja, welcome, Ico. Du kommer for sent, men det er okay. Det sagde du også til mig. Okay, må jeg præsentere nu? Okay, okay. Hvis vi svarer rigtigt, så får vi lov til at præsentere. 4 plus 8, 12. Jeg svarede sgu da! Oh god, jeg svarede ikke. God damn it. Okay, det er min tur til at præsentere nu. Kamal har 50 stjerner. Jeg skal præsentere. Feminism is... Femi plus ism. Very important. You have to learn... Femi-ism. Sådan. Jeg ved, jeg skal holde et oplæg om feminisme. Jeg har haft 0 sekunder til at forberede mig, ikke også? I am also boy. Der var en, der skrev dig. And a feminism. I am a boy and a feminism. Sådan. Så hvor mange stjerner får vi? 11 stjerner! 11! Han har 50! Jeg skal have mere end 11 stjerner, ikke også? Ellers så går jeg fuldstændig... Du går fuldstændig Squid Game! Så får de alle sammen lov til at se Kom Keens Squid Game! Fordi jeg fik kun 11 stjerner. Jeg skal have 50 stjerner. 11 stjerner. Det er bare ikke nok. Du skal ikke tage Emir, du skal tage Kom Keen! Goddammit! Hvad gør du, når din kat er gået i stykker? Jeg ved godt, hvad du gør, når din kat er gået i stykker. Så sætter du bare ild til din kat! Sådan! Sådan lavet! Er det min tur nu? Er det min? Jeg vil gerne præsentere, ikke også? Vi har 11 stjerner, og vi skal have 50. Hvor kan jeg se, hvor mange stjerner her? Okay, jeg ved ikke, om man kan se, hvor mange stjerner her, men vi tæller sammen, ikke også? Jeg har 11 lige nu. Sådan der. Jeg bliver ved, indtil jeg får lov. 0 stjerner til Emil. Kom Keen, det er farligt. Nej, det er det faktisk ikke. Det er faktisk ikke farligt. Jeg er ligeglad. Jeg bliver ved, indtil jeg får lov til at præsentere, ikke også? Den første, der svarer rigtigt, får lov til at præsentere. Okay. Is this the best class? Yes. Yes! Jeg svarer rigtigt. Vi skal holde the impact of social media. What? The impact is huge. Like me. Give stars. Sådan. Vi skal bare have 39 stjerner. I love you. Big impact. Hello. Tiden er gået. Okay. Kunne I lide min præsentation? Hvor mange stjerner får vi på denne her præsentation? Det er så spørgsmålet, ikke også? 24 stjerner. Okay. Så har vi 35 stjerner. Vi hælder ind på Gmarl, og vi kan... Bombastic side eye. What the crap er det? Kom Keen, det er mega irriterende. Ja, det synes jeg også. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, hvem vil gerne præsentere? Me! Nej!
Nej, Lola er divinæ... Goddam... Okay, jeg kommer til at forstyrre rimelig meget her, så. Muligvis har jeg spawnet en flopper, fordi det skal være mig, der præsenterer. Jeg, det skal ikke være de andre, der præsenterer. Sådan. I want that to sleep. Okay, så... Ja, det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Sådan. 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 Er I klar? Er I klar alle sammen? Sådan. Alle sammen laver pølser. 100 Robux. Lige ud af vinduet der. Okay, hvor mange stjerner får de? 5 stjerner. 5 stjerner for at komme keen. Ikke også? Fordi Lola, hun er god. Hvor mange stjerner fik de? 15 stjerner. Okay. Nu skal vi præsentere igen. Vi mangler stadig nogle stjerner. Hvis vi præsenterer godt, så finder vi. Ikke også? Så kommer vi på tavlen. Okay, hvad er spørgsmålet? Spøgelser for eksisterer ikke, derfor så svarer vi nej. Okay. Everybody, look at this. Summon a demon. Lad op med at forstyrre min præsentation. Jeg er lige ved at summon en demon. Sådan, det er mig, der præsenterer nu. This is a good presentation. Sådan, det er en god præsentation. Give stars, please. Avocado. Sådan der. Okay. Hvor mange stjerner giver den præsentation, hva'? Vi har 66 stjerner nu! Prøv at se! Der er billeder af Cup Keen i klassen! Hele vej! Der er billeder af Cup Keen Gaming! Hvor er det sejt! Okay. Må jeg godt gå på toilettet, han er? Må jeg godt gå på toilettet? Can I go to bathroom? Would you like to go to toilet? Ja, yeah, okay. Det koster 19 Robux at gå på toilettet! Okay, fedt. Det er jeg nødt til. Jeg er nødt til at gå på toilettet. Jeg skal lige have noget vand i hovedet. Ikke også? Prøv at se den der stjerne over mit hoved, ikke også? Den betyder, at jeg er den bedste i hele skolen. Så vi lige noget vand i hovedet. Det er fuldstændig. Use code toilet. Kan vi lade lukke den? Hvordan tester jeg koder ind her? You have already redeemed your code. God damn it. Jeg er færdig med at være på toilettet nu. Live in the moment. Ja. Use code emotional damage. Den tror jeg altså også, vi har brugt på et andet tidspunkt. Use code. It's about... Drive, it's about power. Skal vi prøve at skrive en kode? It's about drive, it's about power. Yeah, 100 point! Nice! Kom, King Gaming er tilbage igen. Alright, er der nogen, der vil have det ind på mig, hva? Nej, det tror jeg ikke, der er. Og vi kan se, hvor mange stjerner folk har. Der er en, der har 33 stjerner. Der er overhovedet nogen, der vil have det ind på mig. Åh, du har mega fedt merch på! Okay, vi er nødt til at forstyrre, Vi er nødt til at tage på... Launch a nuke! Har vi gjort det? Der er 500 Robux. Ej, den gemmer vi. Hvis der er nogen, der vil hælde ind på os, så bruger vi den. Det giver en fed præsentation at springe verden i luften med en atombombe. Ikke med kartoffel. Alle. Det var ikke mig. Sådan. Okay, 5 stjerner til... Hvad? Hvem skyder løs? Hallo, det er en dansk skole der og sådan noget. Det kan man ikke. 20 stjerner! Okay, så er han tæt på den. Han er ikke ved at hælde ind endnu. Så vi behøver... Lige nu kan vi bare slappe af. Vi behøver ikke engang lave vores lektier lige nu. Vi behøver ikke lave noget som helst. Okay, må jeg godt lige forstyrre... Jeg vil bare gerne lige sige noget. Jeg har stjernen. Ergo er det mig, der bestemmer i skolen, ikke også? Yes, jeg vil bare gerne sige, at alle er fri nu. Alle har fri nu! I skal ikke... Hvem sagde bu? Der skal ikke være nogen, der siger boo her. 5 stjerner til Lola, fordi hun er god. Ingen siger boo her. Det er helt sikkert. Så gør jeg det her. Hvad vil du så gøre? Hvad? Prøv at se. Der er fyrværkeri. Må jeg godt fyrværkeri ind i skolen? Kom, Kine, stop det der. Skal jeg nok selvbestemme, jeg vil stoppe. Hun fik 35 stjerner. 150 stjerner. Jeg vil gerne præsentere. Må jeg godt præsentere? Eller så... Mi. Godt, jeg vil præsentere. Goddammit. Jeg gider ikke sætte mig ned igen. Oh, dammit. Okay, Mia gider ikke præsentere. Mia, du danser godt. Må jeg være med til at danse? Prøv at se. Vi danser. Vi er rigtig gode til at danse. Det er mig, der har stjernen, ikke også? Det er mig, der bestemmer. Okay, den her dans er ikke passende i skolen. Det gider vi ikke se. Ej, det gider vi. Hvordan stopper vi det? Hvordan stopper vi ind? Jeg ved det ikke, hvordan stopper vi. Sådan. Det var godt, ikke også? Det var godt. Sådan. Jeg glemte at give en stjerner. 5 stjerner. 5 stjerner. Hvor skal I hen? Vi har faktisk team, og din mor, der er kommet for at hente dig. Hvad skal du have med din mor? Hvor er det, kommet tilbage igen, mand? Goddammit. Okay. Vi er nødt til at ødelægge deres præsentation. Vi er nødt til at ødelægge deres præsentation, fordi hvis Lola har hvor mange stjerner? 50 stjerner. Hvis hun får stjerner nu, ikke også? Vi er nødt til at ødelægge hans præsentation. Mega screen. No stars. Nej, no. Stars. No stars. No stars. No stars. Hvis de får stjerner nu, så ødelægger de min præst. Kom, Kine, hvad er der galt med? Hvad snakker man? Hvad er der galt med mig? Jeg gør mit bedste, ikke også?
Okay, de skal have 0 stjerner. Ikke give dem nogen stjerner. Ikke give dem nogen stjerner. Vi risikerer at miste den der op lige nu. Så ikke give dem nogen stjerner overhovedet. Nej! Nej, det mener du ikke! Nej! Nu er der krig. Der er krig nu, Lola. Jeg kan godt se på dig, du ser en lille smule... der er krig nu. Me! Yes, mig! Me! Okay. Vi skal finde på en rigtig fed præsentation den her gang. How to find codes. Sådan der. All codes are in the toilet. Toilet is a code. Try that. Give stars, please. 10 sekunder mere. Okay, min 10 sekunder mere. Skal vi gøre... Alle sammen for point. Ja, yeah. Points for all. Sådan der. Points for all. Sådan der. Alle sammen for point. Gratis point til alle sammen. Nice. Hvor mange point får vi så? Vi fik kun 11. Det er lige nok. Okay. Så hvis Lola kommer på igen, så har vi edderfløjt med balladen. Okay, hvem vil gerne præsentere? Ikke Lola. Du gør det ikke, Lola. Lola, this isn't a gym. What up? Okay, hun gør det ikke. Oh. Okay, hvad med Superbowlen? Har du Superbowlen, Kuhlmann? Ja. Han har 20. Okay, så den er ikke i nærheden. Han er ikke i nærheden. Okay, så kan vi godt hygge lidt mere. School Assembly. Den tror jeg, man ikke vil have prøvet. Here we go. School Assembly. Jeg vil gerne lige holde en tale, fordi det er mig, der er den, der har stjernen. Alle er fans. Hi all my fans. Jeg holder en tale. I skal huske at lave jeres lektier. I skal huske at ikke se for meget skærm ud over specielle komikinsvideoer, men derover ikke se for meget skærm. Husk at spise jeres grøntsager. Og så... peace. Nice. Okay, School Assembly, den har vi ikke prøvet før. Nice. Okay, ja, vi fik ikke rated hans præsentation. Okay, det er måden at stoppe folks præsentation på. Okay, den første, der svarer rigtigt, får lov til at holde en præsentation. Lola, det skal ikke være dig. Hvad er farven af dem på en gulerod? Nej, Super Bowling Cool igen. Goddammit. Super Bowling Cool. Vi er nødt til at lave Bacon Army Attack. Bacon Army. Sådan. Sådan. Jeg ødelægger hans præsentation igen. Det bliver ved. Alle elsker det. Det er mig, der har stjernen. Okay, 5 stjerner. Det var en god præsentation, ikke også? Ja. Han er ikke i nærheden af at få 77 stjerner. Hvor mange stjerner fik han? Han har 40 nu. Okay, slap dog af. Okay, hvem vil gerne præsentere? Ikke dig, Lola. Lola, nej, ikke dig, Lola. No. Fordi hvis hun får flere stjerner, end jeg gør, så kommer hun foran. Okay, vi er nødt til at bruge den nu. Hvor blev den af? Launch a nuke. Vi er nødt til det. Hun har bare snakket, hvad nu betyder hashtag. Det betyder hashtag. Hvordan der? Vi er nødt til at gøre det. Vi er nødt til at bruge den. Hvis ikke vi bruger den, så vinder Lola. Locating target. Hvad har vi targetet? Har vi targetet noget? Hvad rammer den? Rammer ikke skoen. Nej, ikke give nogen stjerner! Folk er travlt med at se atombomben, ikke også? Folk gav hende ikke nogen stjerner, vel? Folk er træt med at se atombomben. Nej! Jeg brugte 500 robots! Og det var ikke nok. Goddammit, Lola. Det var ligesom ikke meningen, at du skulle vinde, vel? Prøv at tage den her beatbox, for eksempel. Og så er den her, jeg også lavet til dig. Der ramte jeg din sidemarker, men du får den igen her. Sådan, og du får lige den der. Sådan der. Det var hard til det! Det var hard til det, ikke også? Ikke også? Det var ikke meningen, du skulle vinde, vel? Goddammit. Jeg er stærkt tosset lidt nu. Tag den her. Yes. Tag den her også. Og tag den her også. Sådan. Okay, må jeg godt holde den næste præsentation, hva'? Please. Der er lidt billede til bloggen. Nice. Jeg tog ikke et billede af dig. Jeg tog et billede af mig selv. Det hedder en selfie. Ikke godt? Jeg er jo et varmt herinde. Jeg er mega varmt. Der er ikke nogen... Der er grund til den. Jeg bruger lige min computer, ikke også? Nej, jeg må godt bruge min computer. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Må jeg godt spise chips i timen? Hvad? Komkin is the hashtag. Lige præcis, mand. Emnet er mig. Det er mig, der er emnet. Okay, det... Hold din gode præsentation. 5 stjerner. Jeg vil gerne have lov til... Okay, vi skal svare rigtigt på et spørgsmål. Sign på 80. 20. Yes! Vi svarer rigtigt først. Jeg svarede 21. Sådan der. Emnet er Komkin 2. Okay, vi skal holde en super fed præsentation nu. Alle ved, hvordan man laver en super fed præsentation. Kom sådan her. Er I klar? Sådan der. Give stars, please. Oh, baby. Bababooey. Det giver stjerner, det her, ikke også?
Det giver stjerner. 100 pinde giver stjerner. 100 millioner stjerner. Jeg så ikke, hvor mange stjerner jeg fik. Jeg har fået stjernen! Det bedste show! Og Bacon døde. Yes! Sådan! Yes! Sådan, man! Nice! Hvad siger du til det, Lola? Til min stjerne, er den ikke flot? Se den her. Nice! En prut. Og tager vi lige, ser lige, om der er noget på min telefon. Så tager jeg lige et billede af mig selv. Sådan der. Nice! Sådan der. Historien om dengang, jeg vandt i skolen. Hva? Jeg kan ikke lade mig lære det.